Så er det dagen, hvor det er, at vi har fotoshoot. Det er vores andet fotoshoot. Og vi skal have 3, håber vi. Måske endda 4. Men nu er jeg på vej om til Lene. Fordi at jeg bor på sådan en lille smal vej her. Og bilen den er stopproppet, så det er vanskeligt at komme ned ad den her bumplede vej her. Og så lige forvente. Så heldigvis bor Lene ikke længere væk, end det lige tager 10 minutter at gå derom. Så det er jo perfekt. Så nu skal vi bare lige en tur ind til København. Og ja, så er vi klar til foto. Der er kommet en bohusbluse i går, som der skal med på shoot. Og den er vildt spændt på at se. Den er nemlig rigtig flot på billedet. Så nu håber jeg, den også er rigtig flot i virkeligheden. Det tror jeg. Og så har vi lånt en færø, tror jeg. Af Birgit, eller hvad hedder det? Af Benedikte fra... hvad er det, hendes podcast, den hedder? Skal lige tænke. Hendes podcast, den hedder... Ej, det bliver jeg helt i tvivl om. Det er nødt til at skrive herunder, hvad hendes podcast, den hedder. Nu er jeg helt i tvivl. Det er fordi, jeg ser alt for mange. Så, men hun har i hvert fald strikket en flot færøtrøje til sin søn. Som vi har fået lov til at låne. Så... Nå, nu må jeg lige sætte det hurtige ben forrest. Og så ses vi ude på shootet. Hele vores fotoshoot foregik jo over 2 dage, altså tirsdag og onsdag. Og noget af det, der er helt vildt svært, det er faktisk at lave sådan nogle hyggelige stemningsbilleder, hvor man skal have det hele til at se ud, som om at det lige så godt kunne være hjemme i stuen, hjemme hos dig, at det var sådan, det så ud. Og hvordan får man så lige sådan en kuglepind og en strikkebog til at ligge helt tilfældigt. Men strikkedame Jette, hun var heldigvis med begge dage, og det var rigtig godt, fordi hun hjalp os rigtig, rigtig meget med ting, der lige skulle færdiggøres, altså undervejs, altså ting, som der havde flere funktioner. Og så havde vi jo vores 2 modeller, og Caroline Mathilde, hun havde sin mor Tanja med den ene dag, som der var med i min bootcamp, så det var super hyggeligt. Og ja, Caroline Mathilde og jeg, vi er ikke så høje. Vi har begge 2 brug for fodskamme, for at det hele skal se ordentligt ud, når vi sidder ned. Hun kan heller ikke nå jorden ligesom mig. Det synes jeg er lidt sjovt. Så ja, Caroline Mathilde, hun har en super fin Instagram-profil. Hvis du strikker, så er den bare hyggelig at følge. Og hun var bare rigtig, rigtig fin. Og det er jo Caroline Mathildes hænder, vi har brugt til alle vores tutorials. Prøv nu lige at se den her bohus-sweater. Er den ikke bare smuk? Og lidt færøen og lidt norsk. Og der er også en færøtrøje, som Lene lige løb med. Og ja, Caroline Mathildes, hun er ekstra små, så hun må spændes lidt ind, når vi skal skjorte på. Og sådan lidt. Og tutorials, der skulle vi bare være knivskarpe. Altså, det der med at tage et par fotos, de kan jo ikke rigtig tages om, når vi sidder med dem lidt senere. Det kan de godt, men så kommer bogen aldrig nogensinde ud, hvis det skal tages om. Så ja, det er noget af et arbejde at få de der hænder med fototutorials i hus. Det er virkelig, virkelig svært. Men vi fangede det, og Caroline Mathilde, som var super, super sej. Hun havde gigafølfeber og var taget afsted helt fra Fyn af. Og hun roste bare på hele dagen, så det gik heldigvis. Selvom det hele det også er lidt hårdt, så havde vi også bare en fest. Så er jeg næsten hjemme efter en lang dag. Nu har jeg lige en lille time derhjemme sammen med Leia og med Michael inden Leia. Hun skal i seng. Og så skal der lige strikkes en prøve eller 2 til morgen, som der var glippet lidt i dag, så arbejdsdagen den er ikke helt slut endnu. Så nu er Michael ved at putte Leia, og så er det blevet tid til, at jeg lige kan nå at strikke en prøve til i morgen. En af de prøver, vi skal have strikket om, det er denne her. En rundstrikket patentprøve, og det er simpelthen fordi, igen i forhold til det patent, vi lånte, så passede farven bare ikke længere, så nu bliver det med lidt brunt
og lidt hvidt. Så nu skal jeg lige have strikket den prøve, og så skal jeg lige se, hvad jeg mere kan nu. Og det har været en sindssygt lang dag. Altså, det Caroline Mathilde, hun må være rigtig træt. Og så har det været mega fedt af min strikdame Jette, hun gad at komme og hjælpe. Fordi hun har virkelig strikket rigtig meget i dag. Så det er mega fedt. Det kunne vi ikke have den været. Jeg nåede jo gennem mine to strikkeprøver, en patentprøve, og så en prøve, der skal vise symmetriske omslag. Så det gik rigtig godt. Den næste dag, så var det jo Laura, der kom og var model. Og Jette, hun strikkede og strikkede og strikkede. Altså, ja, jeg kan ikke sige tak nok gange til Jette. Det var simpelthen så fantastisk. Og så kom Sofie, vores stylist også. Og jeg glemmer lige at sige, at fotografen, det er Line Falk. En mega, mega sej fotograf. Altså virkelig, virkelig dygtig. Alting er knivskarpt, når hun tager billederne. Og ja, Laura, prøv lige at se, hvor stille hun står. Vi andre, vi bevæger os helt vildt. Og det har altså ikke et billede, det her. Det er Laura, hun står bare bum stille. Altså, hun var en knag, det siger jeg. Hun offrer sig virkelig for nogle gode shoots, både på det her fotoshoot og på det forrige, vi var på. Så ja, Laura, hun er arkitektstuderende, og så hun ny strikker. Hun er også bare super god. Hun klør altså bare på med det der strikkeri. Så ja, da vi var færdige med alle modelbillederne, så skulle vi tage nogle oplægninger. Og der var det altså godt, at Sofie, hun kom. Fordi at hun kan altså bare noget. Hendes grafikøje kan virkelig noget her. Og pindene her, dem har vi lånt af gepardgarn. Og så nogle gamle nogen fra gemmerne og sådan lidt. Og for at få det hele til at spille, så gummibånd og lærersnot. Klokken den er 19.30, og jeg er lige kommet hjem. Håret op og på med pyjamasen. Og så kan jeg bare sige, at det her det har været en mega fed fotodag.